Vi har de udfordringer, som de fleste andre skoler, både folkeskoler, men også privatskoler har, at vi jo er udfordret på et faldende børnetal. Det er den ene ting af det. Og så har vi nogle forpligtelser og nogle mål i en, synes jeg, vanvittigt spændende skolereform, som vi faktisk rigtig gerne vil prøve at efterleve og imødekomme, fordi det giver god mening. Altså at vende sig mod det omgivende samfund og bestræbe sig på så høj faglighed som muligt og så god trivsel som muligt i skolen. Altså det er jo vores kerneopgaver og mål. Og dem kan vi nok ikke løfte alene, altså det bliver vi nok nødt til at indse, at bare ved en fagfaglighed eller en læreruddannelse, sådan noget, der kan vi gøre rigtig meget, men vi kan selv sagt meget mere, hvis vi får andre fagfagligheder ind også. Molskolen er med i Mols udvikling, fordi at vi kan få meget med ud af folkeskolen, vi kan få meget med ud af Molskolen, hvis vi arbejder sammen med erhvervslivet, med foreningslivet, med private, med plejehjem, med institutioner rundt omkring os, som vi ikke ville have kunnet, hvis vi, om jeg så må sige, bare lærte eleverne at læse og regne og skrive. Det kan vi godt. Men der ligger jo i skolereformen, og der ligger også en god portion fornuft i at vende sig ud mod det omgivende samfund og invitere dem indenfor i skolen også. Så det giver rigtig god mening for Molskolen. Molskolen kan bidrage med rigtig mange ting ind i Mols udvikling. Altså dels har vi jo et dedikeret og meget dygtigt personale, som arbejder hver dag med læring og med trivsel. Vi har lokaler her på skolen, som vi meget gerne vil bruge, også efter skoletid, men også i skoletiden, sammen med andre. Vi har ressourcer på skolen i form af viden, fagfaglighed, som vi gerne stiller til rådighed, sammen med andre fagligheder uden for skolen. Og den vej igennem, så tænker jeg, så kan vi bidrage rigtig meget til lokalsamfundet rundt omkring Mols også.